Gud, han står her på OB's træningsanlæg nede i Ådalen. Gud, han skal ind og spille noget fodbold med OB-spillerne og se, om det måske kunne være noget for ham at blive fodboldstjerne her i Odense. Så nu skal han ud og træne med drengene, og det glæder han sgu mega meget til. Han er jo den fynske Edgar David. Ja. Lige i skidsækken. Jeg kan lige den ikke engang. For helvede. Og så er han drengene, goddag. Hold kæft, det ser godt ud. Hvad så der? Hvad så der? Jeg tænker, at vi skal ud og spille noget fodbold i dag, men først så vil jeg gerne lige høre, sådan, hvordan det er at være på, det her byens hold, du ved, at være sådan en, jeg tænker, du har været OB-fan som lille og sådan noget. Hvordan er det egentlig at stå her i Ådalen, du ved, at se pis godt ud? Det er jo selvfølgelig virkelig fedt, når man kommer fra Fyn af og ligesom skal repræsentere en stor klub på Fyn. Du er gode forsvarsspillere og sådan noget. Hvordan bliver man ligesom god forsvarsspiller? Har du nogle tricks, man ligesom skal lære og sådan noget? Ja. Er det bare at høvle ned, eller hvad? Nej, du er ikke noget, der var lund, jo. Det er rimelig vigtigt, at det også for bolden med, ikke? Man kan starte med, først og fremmest, så er det vigtigt at have et lavt tyngdepunkt. Det vil sige, det er nu da ikke noget, du løber rundt sådan her med strakte ben. Du skal helt ned og arbejde, ned i knæene, okay? Så er det godt at putte, at han lader tunge røven, jo. Præcis. Og så skal du hele tiden have hurtige fødder, når du forsvarer. Du skal forestille dig, at der kommer en stor, hurtig angriber. Du skal være klar til at skifte retning hele tiden, okay? Ja. Og så skal du ikke være bange for at slå dig overhovedet. Okay. Du skal virkelig bare... Ej, hvor satan! Ja. Nå, Anders. Du har hørt lidt efter. Ja, lige præcis. Nu er fuldt varm. Det er først nu, det bliver sjovt. Men sådan, når man står dernede i forsvaret, du ved, sådan noget, nogle gange så er der nogen, der kommer forbi og sådan noget. Hvad er sådan... Hvad gør man så der, du ved, og sådan noget? Ja, men så har man heldigvis nogle gode holdkammerater, der er gode til at komme med i opbakning. Hvis det nu skulle være en sjældent gang, man bliver sat. Så det er jo ikke en enkeltmandssport. Det er jo en holdsport. Lige i skidsækken. Så prøver vi den sidste. Vi prøver den sidste. Nej. Det der. Ej. Det er ikke for småbørn. Hvad er der specielt fedt ved at være forsvarsspiller? Hvorfor var det lige du havnt der? Altså, man får lov til at virkelig gå til den, ikke? Man får blod på knæene. Det kan jeg godt lide. Altså, laver man mange damer og sådan noget, når man OB-spiller? Det er klart, når man... Det er klart, når man er på fjernsyn og så videre, så er der lidt flere, der kigger. Så har I nogle personlige ritualer, I gør og sådan noget. For eksempel sådan, hver gang Futter skal på tv, så skier han for eksempel lige først og sådan noget. Har I nogen, I lige skal? Det vil i hvert fald være en god idé inden kamp. Jeg hørte den om en gang, der fik Rasmus Fisteren, han fik tyndski i en kamp og løb ud over sidelinjen og ski. Er det rigtigt? Nogen, der kan bede lavkraft det? Jeg kan ikke udtale mig i hvert fald. Og jeg står her med Jens Jakob Thomasen. Du ved det gyldne ben fra Fyn. Du ved sådan en. Ja, noget tømmer uge fra Ålykkeskoven, og så har han fået banket ind i bækkenet, så han kan skyde ekstra hårdt med den. Jeg har set nogle fantastiske langskudshug fra dig. Futter tænker, det kan han også godt gøre, men han tænker, han godt lige vil have, hvis du lige kunne give ham nogle fif, du ved, hvordan skal man ind over bolden, eller du ved, er det helt tilbage med ryggen, eller hvor er vi henne? Jamen det er jo, man kan sige, jeg tror, hvis du starter til fodbold i dag, så vil man fortælle noget om, at dit støtteben er ret vigtigt, hvor du peger det henad. Så hvis du kan have fokus på det, så tror jeg, at vi når langt. Så er det strafbolskonkurrence. Øj, det er ellers godt. Det er godt set ellers. Så Putski skulle vise dig, hvordan man gør her på Fyn. Ja. Det er fejl. For helvede. Han prøvede sgu. Ja, han skulle herop. Det var flot serveret. For helvede. Prøv at snige her. Øj. Du har jo det der fantastiske ben og sådan noget, du spiller. Jeg spiller meget ind på midten og sådan noget, ikke? Sådan, hvorfor er det lige den fede plads og sådan noget? Jeg tror, at det, jeg synes er sjovt, det er, at man næsten altid er involveret. Hvis du forestiller sådan fra helt barnsben, så uanset hvor bolden var, så fulgte jeg efter. Og det er lidt det samme i dag, at uanset hvor bolden er, så prøver jeg at være så tæt på som muligt. Jamen, bare for sjovt skyld, så tænker jeg, at han skal også lige prøve en ekstra gang. Det er ikke hver dag, man får lov til at skyde på Hans Christian Barnard derinde. Ja. Det er sgu ikke så tosset. Det var sgu okay. Jeg står her med Mikkel Hyldgaard. Du ved, en flot fyr, en kvindebedår her fra Fyn af. Han står her, han vil gerne fortælle lidt om, hvordan man løber rigtig hurtigt og sådan noget. Han er pisse hurtig, og det kan Futte godt, bruge. Futte, han er egentlig hurtigste på Fyn, men vi skal se, om ham her, han er endnu hurtigere. Det kan man nemt tro. Har du nogle tricks til mig eller sådan noget, du ved, hvordan man rigtig får noget fart på? Er det bare, du altså, ved, at man er født med det som superkraft? Altså, jeg vil sige, god idé at bruge armene, ikke? Okay. Der kommer du i hvert fald. Okay. Hurtigere sted, hvis du er, at du
ikke at bruge armene. Det er sikkert. Ja, men, men ellers så, så kan det være genetisk nogle gange, ikke? Og, og det må vi jo se, om du har i dig. Ja, det kunne man sagtens forestille sig. Ja, ikke? Ja, man er ude fra Langskov området. 3, 2, 1, nu! Ja, yeah, hey, hvad så? Jeg tænker også, du må være en nært beslægtet med Usain Bolt eller sådan noget jo. Ja, ja. Du må godt forestille dig. Helt sikkert også hudfarven og sådan noget, ikke? Det er det. Ej, jeg kan lige lade ikke engang. Er det hårdt, eller hvad? Ja. Ej, det var for godt løbet. Ja, det er godt løbet. Jeg synes også, du løb hurtigt. Har vi mere i os, eller? Tror du, Putte, han kunne risikere at blive, blive fodboldspiller? Ja, altså, jeg vil sige, du har potentiale, helt sikkert. Der skal lidt træning til og måske smide sig et par kilo uden at sige for meget. Jo. Nu stod jeg og kiggede på de spark, du havde med JJ, og der var i hvert fald et par bangers ind imellem. Jeg vil sige, formen, der mangler lige lidt der. Det er diæten, det er jo brunsviger, rygeost og så fløe. Jeg tror, man bare sagt tak. Nej, nej tak. Det tror du. Vi står foran en ny sæson. Hvad er I klar til? Vi er klar til at kæmpe for klubben. Selvfølgelig. Det er sådan en rigtig politikersvar. Jeg er ikke i tvivl om, vi kommer til at stile efter top 6 igen, fordi at det er det, som byen og klubben beretter til, og som også spillertruppen skal. Det er fandme godt. Skal vi lige lave den her? Hey, hey, hey!